Henning? Ja? Jeg tænkte, jeg har besluttet mig for noget. Nu skal jeg på kur. En kur? Jeg gider ikke det der med, at man laller rundt hele dagen, ikke laver noget træning, ikke spiser sundt. Så nu går jeg på en kur. Jo, det lyder sådan set meget fedt. Og så træner jeg meget. Jo, du holder den. Jeg ved nu ikke helt. Den her video, den var lavet for sjov skyld, fordi der er så mange typer under det her lockdown-agtige med corona. Så jeg vil lige lave en sjov sketch ud af det med de forskellige typer der. Eller, jeg tog kun nogle af typerne. Der er selvfølgelig mange flere. Men det er dem, jeg lige synes står sjovest. Så jeg håber, at I kunne lide videoen. I må meget gerne gå ned og smide et like og tryk på den røde subscribe-boks, og jeg bliver rigtig glad. Gå ned og tjek min gaming-kanal ud i beskrivelsen. Jeg laver en masse sjove, fede videoer, synes jeg selv, derinde. Ja, så hvis I vil tjekke dem ud, måske smidt sub, det vil betyde rigtig meget for mig. Og så lad os få den her kanal op på de 250 subscribers, det vil jeg blive super, super taknemmelig for. Hvis I vil gå ned og subscribe, for jeg kan se, at der er rigtig mange af jer, der faktisk ikke er subscribet, som der ser mine videoer. Så hvis I bare lige går ned og trykker på den røde subscribe-boks, det tager 10 sekunder. Selvfølgelig, hvis I ikke er logget ind, så tager det nok et halvt minut, men det er ikke det, der er pointen. Hvis I vil være søde og gøre det, det vil betyde rigtig, rigtig meget for mig. Lad os komme op på de 250 subscribers. Det vil betyde rigtig meget. Ellers så ses vi bare i næste video. Bye bye.